så bliver det den 24. juli. Vi sætter bare lige et sving på, før vi laver vores enkelte kaffemarki. Så den hedder bare lige rundt, og lige samtidig lander hånd. Ja, det er kun en enkelt. Der er 10 gange den ene vej rundt, og 10 gange den anden vej rundt. Hånd og fod ikke lander samtidig, starter man forfra. Ses i morgen.